Venstre, fordi de vil lægge 268 millioner i at beskytte børn mod overgreb og misbrug. Jeg stemmer Venstre, fordi de mener, at et velfungerende sundhedsvæsen er vigtigt for et rigtig godt liv. Jeg stemmer Venstre, fordi det kan gøre en forskel. Jeg stemmer på Venstre, fordi Venstre mener, at Danmark skal være et åbent land for dem, der vil det, og lukket for dem, der ikke vil. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg gerne vil studere i udlandet og gerne have min SU. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg kan tjene 11.000 og stadig få min SU. Jeg stemmer Venstre. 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 I dag bliver mange unge nødt til at flytte hjemmefra i en tidlig alder. Det vil vi i Venstre gøre noget ved at trække transportudgifterne fra i skat. Danskerne arbejder hårdt for at tjene deres penge og fortjener derfor også selv at beholde. Danmark skal være et samfund, der holder de svage oppe uden at trække de stærke ned. I dag må unge tjene op til 9.043 kroner om måneden og stadig få din SU. I Venstre mener vi, at der skal være plads til, at man som ung kan tjene mere og stadig få SU. Det vil vi ændre ved, at man kan tjene 2.500 mere om måneden og stadig være berettiget til SU.